Her har vi en tændstikraket, som jeg har lavet af to tændstikker og et stykke stanniol. Stanniolen den er viklet kraftigt rundt om, eller stramt rundt om tændstikkerne. Og jeg vil nu sætte ild til de her tændstikker her, for så at frembringe en tændstikraket. Som det så ses, så ender tændstikraketten så herover i stedet for. Så den har vel taget en tur på 1,5 meters penge eller sådan noget. Det er sådan set det. Hej.